Video bliver altid bedre. Okay. Hej, velkommen til den her video. Ude på Slotholmsvej herude, der sælger jeg noget, men jeg simpelthen ikke har sælget noget her ved corona. Så jeg er nødt til at starte min egen hjemmeside. Så det vil jeg altså vise jer, hvad jeg sælger. Jeg sælger sådan nogle her. Der er slæg. Det er lyn på. Der er forskellige klistermærker. Og nogle har slet ikke nogen klistermærker på. Og så dem her klistermærker, som man sætter på sit telefonkopper. Eller sit vindue. Det der er klart dyrest, ikke? Det tror jeg simpelthen, der er slægen. Og hvad hedder din butik? Den hedder Luna Stjerne. Hej, hej. Jeg håber, at vi kommer over corona. Farvel.